bagefter en tape for at afspænde tibialis posterius. Den ligger jeg inde i svangen her, i fuldstændig neutral placering af foden. Og da tibialis posterius den plantarflekterer, så beder patienten om at lave en kraftig dorsalflektion. Og jeg kan hjælpe med at trykke med mit lår mod hendes fod. Så trækker jeg den bag om malionen. Og efter jeg har trukket den bag om malionen, så trækker jeg den en lille smule kranial og op ad den der vej. Sådan der. Når jeg har gjort det, så skal jeg have lavet to, der ligesom trækker den bagerste fascia med tilbage, eller med frem, således at der er mere plads til tibialis posterius i det bagerste compartment. Det gør vi at lave to Y-tape, som jeg sætter lateralt for skinnebenet. Her. Og du må gerne bøje den her. Sådan her. Fint. Så gør jeg det, at jeg trækker tapen her ud. Og der skal bare lige være en ganske let spænding i tapen. Den må ikke gå helt cirkulær rundt. Det kommer vi til her nede i bunden. Skal vi se, hvad vi så gør. Og den her den vinker jeg længere ned. Så jeg får strækket over så stort område som muligt. Jeg tager en I-tape mere. Og hvis jeg lægger den her rundt, så får jeg den næsten lukket. Derfor er det en god idé at lige at cutte den her lidt af. Sådan. Så lægger jeg den en lille smule længere ned. Det er sådan, at den proximale af de her striber her, den skal den proximale, den her skal ramme den distale, den øverste af dem. Det vil sige, at den her kommer ned over her. Og den her, den kommer så længere ned. Og de skal så ligge over malleolerne. Hvis underbenet har været noget længere, vil jeg have bare brugt en mere af de her. Ved så hvad? At de hele tiden kommer til at lappe over hinanden. Og de her, de vil så trække det bagerste compartment, så læser det her, det bliver mere aflastet. Der er et ganske let træk,